Nå, Osvald. Vi skal lave to ting nu. Vi skal fortælle en lille smule om den bog, der hedder Mørkevæsenet 1, Tandtyven. Og så skal vi lave et eksperiment med cola og nogle af mine gamle mælketænder. Ja. Det her, det gemmer vi lige lidt til side. Eksperimentet tager vi lidt senere. Jeg synes, vi skal starte lidt med bogen her. Osvald, kunne du ikke fortælle en lille smule om, hvad bogen den handler om? Den handler om to drenge, hvor den ene han får en rokkesand, og så river de den ud, og så lægger han den under puden, og så kommer der sådan en stor rottemonster. Ja, han håber på, at... Tandfeen kommer, Ja. men så kommer El Ratón i stedet for, og så stjæler den hans tand. Så kommer El Ratón og stjæler hans tand. Og hvem er El Ratón? Det er ham her. Det er ham her. Og El Ratón, han er simpelthen et sydamerikansk svar på tandfeen. Sådan et muse-rottemonster. Og den her bog, Mørkevæsener 1, Tandtyven, den er skrevet af en dansk-sydamerikansk kvinde, som hedder Laura Helena P. da Silva. Det var en flot tegning fra bogen. Kan du fortælle, hvad der er der? Det er et slot Ja. tænder, hvor der er musevagter, Ja, og hvor der prøv at er vise det. tandlyskæder. Ja. Et slot af tænder. Det er nogle virkelig, virkelig flotte illustrationer af en illustrator, der hedder Lau Frank. Han har virkelig gjort et godt arbejde. Og Laura Helena Peter Silva har gjort et rigtig flot arbejde med at skrive historien om de her to drenge, som faktisk er brødre. Jeg vil lige vise dig en anden tegning også. Er det din yndlingstegning fra bogen? Ja. Hvad forestiller den? El Ratón, der bader i guld. El Ratón, der bader i guld. Fordi ham her, El Ratón, tandtyven, han er sådan lidt en omvendt tandfe. Han sælger tænder for selv at få penge. Ja, jeg håber ikke, jeg spoilede for meget. Ja, det var en lille smule om den her Mørkevæsener 1, Tandtyven. Og jeg siger 1, fordi den jo faktisk er en del af en serie, en trilogi. Der kommer to mere. Ja, Osvald og mig, vi vil rigtig gerne fortælle, hvad vi synes om den her bog. Men først, så synes jeg, at vi lige skal lave et lille eksperiment. Hvad skal vi bruge til vores eksperiment, Osvald? Cola og dine gamle mælketænder. Cola og mine gamle mælketænder. Fordi det er jo sådan, at tandfeen er en myte. Og en anden myte om tænder, der var lige den største af tænderne der. En anden myte om tænder, det er, at de forsvinder, hvis de kommer i cola. Har du hørt om den myte før, Osvald? Ja. Ja. Så derfor har vi simpelthen, vi har tænkt os at prøve at se, om den myte holder stik. Tror du egentlig på tandfeen? Nej. Nej, okay. Det kan jo godt ske. Jeg har prøvet flere gange at lægge tænder. Kom der slet ingen penge? Nej. Nå. Dengang jeg var barn, tandfeen må komme næste gang. Jeg har stadig glasser med mine to tænder. Jeg kunne godt forestille mig. Dem ligger jeg under jer. Ja, gør det. Så kunne det jo godt være, at tandfeen kom med nogle penge. Dengang jeg var barn, der gemte jeg mine mælketænder. Med en lille krukke med sådan en lille bamse på. Jeg er kommet til at tænke på, om det måske er El Raton, der sidder her ovenpå og passer på alle mine tænder. De er sådan lidt klamme at se på i dag, men det er også meget sjovt at have gemt dem, fordi så kan man lave et eksperiment, hvor man putter en af dem i cola og ser, om den forsvinder. Og det har vi faktisk allerede gjort. For vi har snydt lidt. Ja. Det gør man jo, når man er i køkkenet. Vi har faktisk gjort det i forvejen. Så vi har en lille skål her med cola og en af mine mælketænder, vi puttede i morges. Men vi ved ikke, om den stadig er der. Vi har ikke kigget i det siden i morges. Amager Halshug. Amager Halshug, vi har puttet en tand i, og Amager Halshug, vi har ikke kigget siden i morges. Har du lyst til at hælde colaen igennem den her sil, Osvald? Ja. Vi ser, om der er noget tand tilbage. Prøv bare. Den er der stadig. Er den der stadig? Prøv lige at hælde den over. Ja, den er der. Hvordan ser den ud? Den er helt brun. Den er helt brun. Det er jo nok colaen, der har farvet den. Kan du prøve at putte den over? Den er blevet mindre. Er den blevet mindre? Ja, den er blevet lidt mindre. Ja. Den ser i hvert fald klam ud. Og
Skal vi prøve at se den? Sådan så den altså ikke ud før. Skal vi prøve at sammenligne den med? Der var den fuldstændig hvid. Det er hvis du nu putter den der på. Det ligner den. Det her, det ligner den vi puttede i. Ja. Og så. Så ser den sådan der ud. Ja, det fra det her til det her. Ja. Den er i hvert fald blevet klam at se på. Det er i hvert fald klamt. Ja. Det er klamt. Den prøver vi ikke. Den gider vi ikke at se i. Det er ikke nogen... Den gider vi ikke at se på. Kan vi konkludere, at det ikke er nogen god idé at bade sine tænder i cola? Ja. Ja. Men smager cola godt? Ja. Ja. Det er så lidt man kan godt drikke en gang imellem. Skal du have en tår nu? Hvis nu vi børster tænder rigtig grundigt inden sengetid, så tror jeg, det er okay. Jeg må også gerne smage. Nu skal vi lige tilbage til mørkevæsener 1, tandtyven, fordi den har vi læst. Jeg har læst den højt for dig, og du har selv læst. Ursula har læst den højt for dig. Ja, det er rigtigt. Og du har læst et kapitel højt for os. Ja. Vi giver op til 6 point. Og, nej, 5. Vi giver op til 6 point, men inden vi siger, hvor mange vi giver den her bog, så synes jeg lige, vi skal sige, fordi som point, der giver vi emojis. Så lad os prøve lige at sige, hvad for nogle emojis vi gerne vil give den. Så prøver vi at tælle, hvor mange det bliver til. Hvad vil vi gerne give den? En ost. Ja, en ost, fordi det er en del af bogen, at de bruger ost som spor til at finde Elraton. Og en rotte. En rotte. Og en... penge. En penge. Og hvad er det nu, det hedder? En fe. En fe, som en tandben. Og en, hvad er det nu, det? En tand. Ja, en tand. En tand. Så vi vil altså gerne give 5 point ud af 6 mulige til mørkevæsener 1, tandtyven. 5 point. Til Laura Helena P. da Silvas bog. Og så ved jeg jo fra Instagram, at hun allerede er færdig med at skrive 2'eren og 3'eren. Dem glæder vi os til. Det gør vi rigtig meget. Jeg har hørt noget om, at det bliver noget med julemand og noget med noget varulv. Det synes jeg lyder ret spændende. Jeg kan jo godt lide, at det er sådan lidt gyser-agtigt. Åh nej. Hvad så? Så kommer ham der med pisken, der giver kartofler. Fra Sydamerika? Ja. Er det ham, der var julemanden i Sydamerika? Ja, ham med pisken, der giver kartofler. Det kunne da være sejt, hvis han kommer med sammen med julemanden, som vi kender her fra Danmark. Men det er ikke opfører så godt. Nå. Så kommer han og slår med pisk, med sin pisk. Det er spændende, om Louis og Romeo, de kan opføre sig pænt og undgå, at manden med pisken og kartoflerne kommer til jul. Ja, hvis han er med. Ja. Vi kan i hvert fald godt anbefale den her bog, og vi skal selvfølgelig nok også fortælle, hvordan 2'eren og 3'eren er, når de kommer. Tak for nu.